Hvad er et nukleart batteri? I dag skal vi tale om en meget specifik og lidt kendt type batteri, men som driver nogle af menneskehedens vigtigste missioner. Det nukleare batteri. Har du nogensinde tænkt over, hvordan rumsonder, der har rejst gennem rummet i årtier, kan fungere så langt væk fra solen? For at forstå, hvad et nukleart batteri er, skal vi først forstå det grundlæggende koncept, det bygger på. Radioaktivt henfald. Du har sikkert hørt om stråling, ikke? Stråling udsendes af ustabile grundstoffer, der forsøger at blive mere stabile. Når en atomkerne er ustabil, udsender den spontant partikler og energi for at opnå en mere stabil tilstand. Denne proces kaldes radioaktivt henfald eller nukleart henfald. Når dette sker, bliver grundstoffet ofte til et andet grundstof, fordi kernen kan miste protoner i processen. Men hvad har det med batteriet at gøre? Jo, al den energi, der frigives under henfaldet, kan udnyttes til at generere elektricitet. Forestil dig en naturlig proces, der frigiver energi kontinuerligt, uden behov for opladning, uden ekstern brændstof, kun naturen, der gør sit arbejde. Et nukleart batteri, også kendt som en radioisotop termoelektrisk generator eller RTG, er en enhed, der genererer elektricitet fra varmen, der frigives ved radioaktivt henfald af en radioisotop. Men lad os prøve at forenkle det lidt. I modsætning til et almindeligt batteri, som lagrer kemisk energi og frigiver den gradvist indtil det er opbrugt, udnytter et nukleart batteri den naturlige energi fra henfaldet af radioaktive grundstoffer på en kontinuerlig måde. Men hvordan fungerer det egentlig? Ideen er enkel. Når et radioisotop henfalder, frigiver det varme. Denne varme opfanges og omdannes til elektricitet gennem en termoelektrisk proces. Forestil dig et særligt materiale, der kan omdanne temperaturforskelle til elektricitet. Når du placerer dette materiale mellem en varm kilde, skabt af radioaktivt henfald, og en kold kilde, såsom verdensrummet, genererer det en elektrisk strøm. Det er som om du har en lille radioaktiv sol inde i en kapsel, der konstant opvarmer den ene side af det særlige materiale. Lad os nu forstå bedre, hvordan varmen opfanges og omdannes til elektricitet. Radioisotopen placeres inde i en meget velbeskyttet og afskærmet kapsel. Denne radioisotop henfalder naturligt og frigiver alfa- eller beta-partikler, som kolliderer med de omkringliggende atomer og derved genererer varme. Denne varme går ikke til spilde. Den opfanges af et materiale, der kaldes et termoelement eller et termoelektrisk element. Et termoelement er grundlæggende en enhed lavet af to forskellige materialer, der er forbundet med hinanden. Når du opvarmer den ene side af termoelementet og holder den anden side kold, får elektronerne i det varme materiale energi og begynder at bevæge sig mod den kolde side. Denne bevægelse af elektroner er præcis det, vi kalder elektrisk strøm. Jo større temperaturforskellen er mellem de to sider af termoelementet, desto større bliver den elektriske strøm, der genereres. I rummet bliver den kolde side af termoelementet ekstremt kold, fordi rummet er et vakuum, og der er ingen luft til at overføre varme. Dette skaber en enorm temperaturforskel mellem den varme side, som opvarmes af radioaktivt henfald, og den kolde side, som afkøles af rummet. Denne temperaturforskel er det, der gør det nukleare batteri så effektivt i rummet. Hvis du nogensinde har haft kontakt med en Peltier-plade, som bruges i nogle køleskabe, kølesystemer og vandfiltre, den fungerer præcis som et termoelement, men i deres tilfælde tilfører vi elektrisk strøm for at skabe en temperaturforskel, hvor den ene side bliver varm og den anden kold. Men hvis du afbryder denne Peltier-plade, varmer den ene side op og køler den anden ned. Hvis du bruger et multimeter på pladen, vil du se, at den genererer elektricitet gennem temperaturforskellen mellem de to sider. De radioisotoper, der oftest bruges i nukleare batterier, er plutonium-238 og nikkel-63. Plutonium-238 bruges meget i anvendelser i rummet, fordi det udsender alfapartikler, som er relativt nemme at afskærme og ikke udgør nogen stor strålingsrisiko, hvis enheden er godt forsejlet. Når plutonium-238 henfalder,
frigiver det en konstant mængde varme over mange år. Det har det, vi kalder en halveringstid på 87 år, hvilket betyder, at det tager 87 år for halvdelen af den oprindelige mængde at henfalde. Dette sikrer, at batteriet fortsætter med at generere varme og elektricitet i årtier. Nikkel 63 derimod udsender betapartikler og bruges i nyere anvendelser i mindre batterier. Det har en halveringstid på 100 år, hvilket også gør det velegnet til langtidsholdbare anvendelser. Men hvad er den store fordel ved disse batterier? De kan fungere i årtier uden behov for opladning. Mens et mindre batteri holder i timer eller dage, kan et nukleart batteri levere energi i 50 år eller mere, afhængigt af den anvendte radioisotop. Forestil dig et batteri, du sætter i en enhed, og så behøver du aldrig mere bekymre dig om det i et halvt århundrede. Men så tænker du måske, hvor bliver disse batterier brugt? Det mest imponerende svar findes i rummet. Rumsonderne Voyager 1 og Voyager 2, som blev opsendt i 1977 og stadig sender data tilbage til Jorden, drives af nukleare batterier. Voyager 1 er mere end 26 milliarder kilometer væk fra Jorden, hvilket svarer til en lysdag fra Jorden. I et område af rummet, hvor sollyset er så svagt, at solpaneler ikke kan generere nok energi. Uden de nukleare batterier ville disse sonder være stoppet med at fungere for længe siden. Et andet imponerende eksempel er roveren Curiosity, som har udforsket Mars. Den blev også drevet af et nukleart batteri under sin mission. På overfladen af Mars er sollyset for svagt til, at solpaneler kan generere nok energi, især under støvstorme, der kan vare i ugevis. Det nukleare batteri sikrede, at roveren fortsatte med at fungere selv under disse ekstreme forhold. Udover rummissioner har nukleare batterier også anvendelser inden for medicin. Nogle pacemakere for eksempel blev tidligere drevet af nukleare batterier tilbage i 1970'erne, hvilket sikrede, at enheden fungerede i mange år uden behov for operation for udskiftning. Men det viste sig, at de blev erstattet af lithiumbatterier på grund af de høje omkostninger ved nukleare batterier og forældelsen af datidens kredsløb. I øjeblikket arbejder forskere på at udvikle nye anvendelser for disse batterier i fjernsensorer, udforskningsrobotter og endda igen i implanterbare medicinske enheder. Forestil dig en sensor placeret i et fjernt område af Antarktis for at overvåge klimaforandringer. Denne sensor skal fungere i årevis uden vedligeholdelse i et miljø, hvor det er umuligt at udskifte batterier regelmæssigt, og et nukleart batteri vil være perfekt til denne anvendelse. Kinesiske forskere har for nylig præsenteret en ny prototype på et hybrid nukleart batteri, som kombinerer radioaktivt henfald med fotovoltaisk teknologi og lover at øge effektiviteten af disse enheder yderligere. Russiske forskere udvikler også nye teknologier til nukleare batterier til brug i medicin og rumrejser. Men der er et vigtigt aspekt, vi skal have afklaret. Et nukleart batteri er ikke en miniatyrudgave af en atomreaktor. Det skaber ikke en kædereaktion som en atomreaktor. I stedet udnytter det blot den naturlige varme fra radioaktivt henfald. Det betyder, at risikoen for eksplosion eller en ukontrolleret reaktion stort set ikke eksisterer, så længe beholderen med elementet forbliver forseglet. Denne forskel er afgørende. I en atomreaktor har du en kædereaktion, hvor en neutron forårsager fission af en kerne, hvilket frigiver flere neutroner, som igen forårsager flere fissioner osv. i en proces, der kan være kontrolleret eller ukontrolleret. I et atombatteri har du simpelthen atomer, der henfalder naturligt uden nogen form for kædereaktion. Det er som forskellen mellem et kontrolleret bål og en skovbrand. Derudover er moderne atombatterier designet med flere lag af beskyttelse. Radioisotopen er indkapslet i materialer, der blokerer strålingen, hvilket gør enheden sikker både til håndtering og transport. Men så opstår spørgsmålet, hvorfor bruger vi ikke atombatterier til alting? Svaret ligger i flere faktorer. For det første er produktionsomkostningerne meget høje.
Et atombatteri koster 10.000 vis af dollars, mens et almindeligt batteri kun koster et par dollars. For det andet er der strenge regler for transport og brug af radioaktive materialer. For det tredje er andre energikilder mere praktiske og tilgængelige til de fleste anvendelser på landjorden. Nukleare batterier er forbeholdt situationer, hvor andre muligheder ikke fungerer, såsom ved langvarige rummissioner eller i ekstreme miljøer, hvor andre energikilder ikke er mulige. Hvis du skal drive et vægur derhjemme, er et almindeligt batteri meget mere praktisk. Men hvis du skal drive en sensor på Mars i 10 år, er et nukleart batteri den perfekte løsning. Hvis du er nået hertil og kunne lide videoen, så husk at abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det. Giv et like og aktiver notifikationsklokken. Og hvis du synes, vores indhold er interessant, så overvej at blive medlem for at hjælpe os med at fortsætte med at lave indhold her på platformen og blive nævnt i vores videoer. Vil du vide mere om de kurser, vi anbefaler? Scan QR-koden her ved siden af, eller brug linket i videobeskrivelsen for at få adgang til flere muligheder for at udvikle forskellige færdigheder, der vil gøre en forskel i din karriere. Nå, kendte du til denne teknologi? Havde du allerede hørt om nukleare batterier, der har drevet rumsonder i over 40 år? Hvilken anvendelse synes du er mest interessant? Rumforskning, medicin eller miljøovervågning? Skriv det i kommentarerne, for jeg vil gerne vide det. Her ved siden af er der 2 interessante videoer, som du skal se for at udvide din viden og udforske din nysgerrighed. Og hvis du vil støtte os, så giv et like, abonner på kanalen, aktiver klokken og overvej at blive medlem af kanalen. Det var det, ingeniørentusiaster. Stort kram, og vi ses i næste video.